Sidste år sultede flere end 13 millioner mennesker på Afrikas horn. Folk blev drevet til at forlade deres hjem på jagt efter vand og mad. I august 2011 viste danske borgere og virksomheder tydeligt deres medfølelse gennem tv-indsamlingen Afrika Nu og gav 111 millioner kroner til hjælpearbejdet. Den håndtrækning har reddet mange menneskeliv. Mens tørken var på sit højeste, gik billeder af sultne flygtninge fra de store lejre i Etiopien, Somalia og Kenya over verdens tv-skærme. Folkekirkens Nødhjælp og vores partner i ACT-alliancen har været med til at skaffe mad, vand, medicin og hygiejneartikler til 100.000 af flygtninge. Men også andre områder uden for kameraernes søgelys var hårdt ramt. I Borana-regionen i det sydlige Etiopien har Folkekirkens Nødhjælp og ACT-alliancen blandt andet hjulpet med at sikre adgangen til vand. Her ved landsbyen Gayo er 200 lokale i gang med at renovere en traditionel vandbrønd, der er blevet ødelagt af oversvømmelser. I stedet for nødhjælp får de løn for arbejdet, som de bruger til at købe såsæd, korn og til at sende børnene i skole. Når brønden er færdig, kan den dagligt forsyne 200 mennesker, 1.000 kvæg og 800 geder med vand. Denne vanddam ved landsbyen Harawole er færdig. Før var den kun et lille vandhul. I dag rummer den 30.000 kubikmeter vand, fordelt på to bassiner, et til dyr og et til mennesker. Før måtte kvinderne gå op til 15 km flere gange om ugen for at hente vand. I dag behøver de kun gå få 100 skridt. Flere af de hårdest ramte familier har også fået nye geder. Og familierne har været med til at tynde ud i den genstridige bush, så der bliver større græsningsarealer til dyrene. Igen har de fået løn for deres arbejde i stedet for almindelig nødhjælp. Det er en mere effektiv og værdig form for nødhjælp, og giver folk mulighed for selv at købe det, de har brug for på det lokale marked. Folkekirkens Nødhjælp og ACT-alliancen har stået for træplantningsprojekter, hvor spæde træer dyrkes på planteskoler og siden sættes ud i den tørre jord. Hullerne er gravet i et system, der er skabt til at holde regnvandet i jorden, når regnen endelig kommer. Forårets regntid på Afrikas horn startede for sent og sluttede for tidligt. Og hvis der ikke kommer tilstrækkelig regn i efteråret, kan befolkningen endnu engang blive kastet ud i en voldsom sultkatastrofe. Men med hjælpen fra Afrika Nu-indsamlingen er mange familier langt bedre rustet denne gang.